koldt vand og kommer ind i beholderen. Der er selvfølgelig lavdeling på. Det er ret vigtigt det her i forhold til vores Legionella-bakterier. På den måde, at vi når at slå dem ihjel i beholderen. Så har vi selvfølgelig noget cirkulationsværk eller fremløb og cirkulation tilbage igen med noget pumpe osv. Og herover kender I den her, sikkerhedsventilen kender I selvfølgelig, men kender I det her? Det rør, der sidder her. Hvad er det til, tror jeg? Er der nogen, der har et bud? Hvorfor har jeg et rør, der går direkte ned? Det, der går fra det kolde vand, og så op. Ja, og forbi beholderen. Og så kan I rent faktisk se, der sidder afspændingsventiler der, og en der også. Ja, det er jo fordi, de påfylder, er det ikke? Det er det, jeg tror. Hvis der ikke er flere penge på budgettet, så lukker de for det varme vand, så er det kun koldt vand. Nemlig rigtigt. Men ideen er fuldstændig rigtig, ikke? Det handler om, at når den her, den skal serviceres, så skal vi jo helst ikke have, at der ikke er noget vand i varmvandsledningen. På den måde, så er der mulighed for trykstød, det er den ene. Og så hvis der er folk, de åbner på hanen, og der ikke er noget vand i, så lader de den måske stå. Og så går de på arbejde eller whatever, og pisse sure, og har ikke fået et varmt bad og alt det der. Så derfor så sørger man for at lave noget tryk, og holde den konstant herover. Den er meget set, den der, når det er, man servicerer dem her. Især på store ejendomme, fordi hvad der sker, når det er, at man ikke har noget vand i hanen, så når det er, at man rent faktisk åbner, så giver den et ordentligt pust, ikke? Og så kommer der noget gevaldigt trykforskel, og så løsner den en hulens masse skidt. Det her, det er rent faktisk noget rimelig nyt rør. Kan I se? Det er lidt tungt. Der kommer skidt og møg, der løsner sig rigtig mange steder fra. Rimelig nyt. Det er relativt. Prøv nu at forestille jer engang, at når kalken nu sætter sig de steder, hvor vi har en høj densitet, det vil sige for eksempel, hvor vi går ned i jorden med vores forsyning og ud til boligblokke osv., så er det klart, så vil vi have en kalktilsætning her. Og prøv at forestille jer, at I går ned i jorden, så gør man det jo nogle plastikrør, ikke? Typisk pæksrør, ikke? Forestil jer sådan et stort pæksrør med sådan 76 mm, hvor man lige pludselig propper koldt vand i, fordi det bliver jo koldt vand, når vi lukker for den der, og så fyrer koldt vand afsted her. Hvad sker der så med vi har lige regnet på ekspansionen på vores... Det trækker sig godt og rundt. Ja, det trækker sig, og hvis der så sidder noget rigtig godt guf dernede, hvad sker der så? Så bliver det slået af. Og så, lige så snart vi propper noget varmt vand igennem igen, så udvider den så. Så kan I godt se tegningen, ikke? Men typisk, bare lige for at nævne den her, når I kommer ud i det virkelige liv, ikke? Altså. Så den derude, og den der, de virker ikke. Der kommer aldrig noget derud. Og hvorfor gør der ikke det? Det er vel fordi, der er tilsætninger i rørene. I forhold... Nej. Nej, ikke en skid. Der er ved du, hvad ikke du gør? Du skiller lortet ad derude, og så står du sådan her og kigger igennem og tænker, det var satans mand, hvad fanden sker der? Det gør jeg i hvert fald. Nej, det er jo symptomet på, at vandet det løber over den vej der. Husk det nu. Vandet det løber den nemmeste vej, ikke? Ja. Og når folk de har været ude at pille, så står de ventiler, eller den ventil, den står jo åben. Det er der ikke var blevet låst, som Søren han viste jer, ikke? Ja. Se, så får du symptomet herude, og folk de har det med at stå og skilte ad derude og kigge, og hvad fanden sker der, og så videre, og så videre. Det er slet ikke der problemet er, det er bare symptomet på det. Problemet er det herinde. Det er samme med, at vi får hovedpine, fordi at vi har myoser i nakken. Vi tager æd og hovedpinepiller og så videre, og så videre. Det er kun på symptomerne, vel? Problemet det er her. Så husk den. Den er vigtig. Men hvad sætter du overhovedet ikke til med? Nej, helst ikke. Skal vi lige tage den? Hvorfor vi ikke gør det? Der er rigtig mange ting i det her. Ved I godt, vi snakker om temperaturforhold i systemet, ikke? Vi skal have et vist temperatur for at holde det Legionella-fri. Er I klar over det? Ja. Hvor meget? Minimum 55 grader skulle vi gerne have, ikke? Det skyder vi ud heroppe. Ja. 50 grader tilbage hernede. Så du må tabe 5 grader ud i systemet. Det regner I også med, ikke? Ja. Så vi skal have 50 grader alle steder i systemet. Og det er fordi 50 grader er den magiske grænse for med hensyn til de her Legionella-bakterier.
Så kunne vi jo sagtens skyde 65 grader ud heroppe. Hvad sker der, hvis vi skyder 65 grader ud? Vores kalkudfældning er meget større. Gør sådan her. Det gør den ved 58 grader, så går den fuldstændig amok. Og vores vand bliver aggressiv samtidig med. Og det vil sige, at det starter med at korrodere helt vildt, når det er, vi rammer de 58 grader. Så derfor er det en magisk grænse. Så må vi tæve 5 grader herude. Så det vil sige, at vi skal have det tilbage her som 50 grader. Det næste ting, det er, at man siger så, når nu det går galt, så skal man fjerne levevilkårene for bakterierne ude i systemet. Det vil sige, at vi skal have en cirkulerende vandmængde, der sliver biofilmen af røret. Og for at få den her biofilm slivet af, skal vi bruge fra 0,05 til 0,1 meter per sekund gennem røret. Hele tiden. Og det kan man jo ikke, hvis man bruger en termostatisk cirkulationsventil. Den lukker jo. Hvornår er det kommet frem, det der? Med de der hastigheder? Det er sundt vand fra Guldager, som har haft, proppet den ind over. Og nu har de også lavet, vi har selv været med til at lave et bygge Alfa-bladet omkring brugsvandscirkulation og varmvandsproduktion. Jeg kan finde det til dig bagefter. Så vi fjerner levevilkårene for dem, så når hvis de kommer derude, så har de ikke noget at leve af. Og den næste ting, det er, at hvis man har et gammeldags galvaniseret system, så skal vi have elektrolysen rundt. Det ved I godt, hvad er, ikke? Så laver man en elektrolyse hernede, det vil sige, at man sætter et metal ind hernede, man sætter et spænding til og opløser, og så sikrer man sig, at det kommer rundt her. Og der skal bruges 100 liter per streng, typisk, hvor vi har en 3/4 tom streng, for at få den her elektrolyse rundt. Får vi ikke 100 liter per time, konstant og hele tiden, så ser vi det her, for eksempel. Det her er et billede af, at det ikke har virket. Så derude, der kommer der en tilsætning, som bare siger spartom, altså virkelig. Og det er niblen inden ventilen. Det her, det er faktisk penterventilen. Der sidder de der. Kan du se med termometer der, eller røde håndtag? Så ser de sådan ud indeni, fordi at cirkulationen ikke har været tilstrækkelig derude. Her der er for eksempel en afgrening fra hovedventil eller fra hovedrør, fordi at man har kørt på en temperatur, som er fuldstændig helt ude i hampen. Prøv at se her. Tror jeg, der kommer meget vand igennem det her? Nej. Det er en afgrening, en 1-tom afgrening for en 2-tom hovedledning, ikke? Her der er hovedledningen. Ja, det er fuldstændig. Prøv at se her. Jeg er lidt ked af, at jeg ikke kunne have det med, fordi at man kan jo rent faktisk, det er jo ligesom et træ, man kan til overringene. Altså. Det her, det er et system, der er gået fuldstændig berserk. Altså, virkelig, ikke? Her, der er den der, jeg snakkede om i jorden. Den her 76 mm PEX-ledning i jorden, hvor det var, at havde den først trykket den sig sammen, og så åbnede den sig igen, og så skød den derover i den første kommende bøjning. Og der kan I også godt se, hvor stor den er, den der. Det er ligesom sådan en pilespids, som suser ud her. Og her der er Sørens fund. 6 år har det kosteskaft siddet inde i det der 28 mm rør. Og det er faktisk pisse interessant det her, fordi at de har rent faktisk undværet varmt vand. Ikke undværet det, men prøv at se, det er 25 mm kosteskaftet, og den her den er 28, og det vil sige, at de har lige haft en lille bitte smule, så hver gang der var en, der tappede, så var der ikke noget til de andre selvfølgelig. Det giver sig selv. Der var ikke noget vand. Der er ikke nogen, der har brokket sig. De havde jo brokket sig. Så gør man det, at man går ud og tager de målinger der, som vi snakker om. Hen over ventilen, når den er lukket. Hvad har vi et tilgangstryk? Hele tiden. Og så finder man det sted, hvor der er, hov, hvad fanden sker der her? Der er et eller andet sted her, hvor vi har et forholdsmæssigt højt trykfald i røret. Så skærer man derover, og så hiver man den der ud. Så samler man det igen, og så måler man. Og så opdager man, hvad fanden, der er stadigvæk noget, men det er ikke så højt, som det var før, men der er stadigvæk noget. Det der, det er affaldet fra den der
prøv at forestille jer, at vandet det kommer her, løbende den vej fra her. Så hastigheden her, den er jo enorm for at prøve at komme forbi her. Og så sænkes den her på den anden side, fordi der kommer volumen. Så alt affaldet, der kommer og rokker og akker og hvad fanden det hedder, det ligger så der og bliver sådan en klump her efter 6 år. Det er ret interessant faktisk. Og så hiver man den ud bagefter, og så har de fået varmt vand. Og det handler bare om at måle, altså. Den har I set, den der integrerede arbejdshandske. Den ligger lige her et eller andet sted. Den er Vi herovre. har flere eksempler også. Der er også sådan noget som det her. Og jeg kan godt sige, at man står virkelig og saver, og man kan ikke forstå, at klingen, den er ikke 3 potter noget værd. Så skifter man den, og så går der et stykke tid, så er den heller ikke mere værd igen. Men ja, sådan er det. Den sidste, det er bare lige sådan en omkring lidt polsk tegningsforståelse. Hvordan forstår I det her, der er tegnet her? Det er en rettesky. Er det den? Ja. Altså her, der bliver vist, at vi har flyttet rørene, og de er flyttet herover. Og så kommer der en polak og en boremaskine. Ja. Og så sådan har han forstået tegningen, altså. Vi har set det på gang før. Det er virkelig godt skåret. Til gengæld. Det er ret imponerende. Sindssygt godt. Det er virkelig imponerende. Og man må sige, at han har været umage ham der. Så det kan godt være, at der bliver lidt lapning bagefter. Hister her. Ja, vi er aldrig personlige arkitekter. Det kan da godt være, at der lige... Ja. Og så vil jeg godt slutte af med vores citat her, eller vores lille, hvad kan man kalde det, vores issue. Kun den, der måler, ved, hvad der sker. Og Det er en god dag. det holder vi stadig på.